Voilà. Oh, welcome to in unboxing. Hvad fanden er det, jeg skal unboxing? Jo, jeg har været på strøget. Købte alt muligt. Og så faldt jeg over i en fucking parfume til James Bond. Og så duftede jeg til, og den var faktisk rigtig god. Pænt god. Lad os åbne lortet. Åh, oh, den er mindre end jeg troede. Ja. Og jeg er også awesome. Så må jeg lige lukke den. Den skal være ret god, men ikke. Ja. Den er også godt. Det var sådan en unboxing der. Det er faktisk ikke lige, jeg ved ikke om der kommer sådan en unboxing video i den her måned. Men jeg må skrive, hvis der er noget I vil have, jeg skal lave. Jeg er frisk på alt. Undtagen. Det ved I godt. Og så fik jeg også lige ind af podcasten i dag. Sensation balletter. Har jeg bestilt. Engangs adgangskrav, man skal have hvidt tøj på. Så er jeg 18 år. Den kostede 600 kroner, og så fragt og det der fucking lort om det her. Åh, det er den 2. november. Fuck, jeg glæder mig. Nå. Den er faktisk ret god. Nå. Skal vi ikke sige det, hvad det er? Dun, dun, dun.